Vi laver sådan nogle små klip med syge ting. Film ham først. Og så herovre. Godt så. Højere. Man skal gøre lyset. Det skal vi lige prøve af en gang til. Jeg nåede ikke på det med. Så må jeg. Jeg kan ikke være færdig. Jeg lader højere end lyn. Nu skal jeg lige prøve, mens jeg filmer. Er du klar? Ja. Hey. Mig og Dan på samme tid. 1, 2, 3. Okay, jeg prøver lige at lægge telefonen bagefter. Det er fandme godt ramt. Er du galt? Tuder du fra? Kom, gør det ondt. Bliv til ham. Det er ikke særlig svært. Du skal bare med det. Jeg tror på, at den sad lige kugleren. Okay, prøv med det med det. Ja. Og så fejl den opad. Det skal vi. Ja. Ja, giv du en kasse. Det ser godt ud.